Når det bliver så mærkbart på ens krop, så er det bare sådan, okay, altså der er et eller andet her, der virker. Den måde, vi spiste på i mit barndomshjem, det var nok sådan, som de fleste mennesker i Danmark spiser. Vi spiste en masse kød og kylling og æg, og vi spiste også en masse grøntsager. Begge mine forældre gik op i at lave sund mad, men der var også masser af kød. Jeg er jo lidt ældre. Jeg har sådan noget rigtig... Vi voksede op samtidig. Nej, vi har ikke vokset op sammen jo, som det var også virkelig underligt. Men mine forældre, det var meget traditionelt mad. Men der var altid salat. Hver dag var der salat, men det salat, det var altid virkelig kedeligt. Det var altså to salatblade og en tomat og en agurk. Så det var altid sådan en ret kedelig salat, så det var det eneste grønne, jeg ligesom husker, der var. Og det kunne jeg havde det. Jeg spiste det aldrig. Jeg spiste kun kød, sovs, kartofler. That's it. Det er han ikke så fint, men så kom op. Jeg bliver til lige at hente ham. Kom du til far. Ja. Ja. Du er sød. Det synes han også selv. Så ja, der er godt klar over, den er god nok, ja. Da jeg blev gravid med vores søn Cooper, som er 3 år gammel nu. Det er ikke ham her. Det er ikke ham der. Det er ikke ham. Måneder. Der besluttede jeg mig for, at jeg godt kunne tænke mig at optimere kosten. Og at spise lidt sundere og sørge for at have en så sund krop som muligt under graviditeten og bagefter. Så der vil jeg sige, at der skete en ændring der, men på det tidspunkt der spiste vi stadigvæk faktisk en del kylling og æg, men en masse grøntsager og sådan noget. Da han er 1½ år gammel, at Kasper og jeg sidder og ser den dokumentar på Netflix, der hedder What the Health, at vi tænkte, okay, nu tager vi lige en pause fra kød- og mælkeprodukter og prøver at leve vegansk i en måned. Og det gjorde vi, og det er derefter, at den store ændring kom. Der vi har faktisk ikke brugt kød siden. Vi har ikke spist én bid kød siden. Det er 3 år siden nu. Det var det, man kalder en game changer. Fuldstændig. Ja. Ja. Jeg synes kun, vi har haft gode oplevelser, efter vi har ændret vores kost. I starten der var det lidt sværere at finde på noget, og man synes ikke rigtigt. Man var vant til, at et måltid at det ligesom var kødet, eller kylling, eller fisken, der var centrum, og så fandt man noget tilbehør til det, hvor man nu lige pludselig godt kunne lave en salat, som så kunne være fyldig nok i sig selv til, at det ligesom var et helt måltid. Og det krævede lige lidt fantasi simpelthen at finde på nogle ting, så det var mættende og så det var spændende nok, og man ikke følte, at man manglede noget. Men det var egentlig en ret kort tilvænningsperiode, synes jeg. Det var faktisk meget sjovt, fordi vi havde ligesom valgt at sige, at gør det i 3 uger. Og det var før både klimaudfordringen og veganudfordringen. Vi aftalte 3 uger, men så skal vi også gøre det 100%. Ligesom et projekt, ikke? Mm. Så jeg kan huske, at vi skulle have noget vingummi, så skulle man ligge og køre rundt efter at finde catches eller et eller andet, der ikke havde noget. Eller ja. Så skulle være is og noget Ben & Jerry's, hvis nok havde. 3 forskellige 7-Eleven, uden at kunne finde det. Altså, vi gik op i det og syntes, det var sjovt, ikke? Og så fordi... Det var et sjovt projekt. Det var et sjovt projekt, ikke? Og fordi det blev så... Man fik det så mærkbart bedre. Altså, jeg blev friskere, gladere, sundere. Jeg har jo fortalt det før, vi stoppede med at tage min astma-medicin efter en måned. Og jeg tager det ikke mere. Og jeg har taget det hver dag, siden jeg var 2 år. Når det bliver så mærkbart på ens krop, så er det bare sådan, okay, altså der er et eller andet her, der virker. Og så det er bare ren også selvfølelsen, altså det der med at få det bedre, mere end det var klima og dyr og noget som helst. Det var rent at få det bedre. Ja. Det er jo i starten, at det jo, at for os var det rent egoistisk, for det har jeg selv. Men så bliver man jo i stand til at kunne kigge direkte på, hvordan dyrene bliver behandlet, fordi man jo tænker, hey, jeg er jo uskyldig nu, så man lige se, hvad der egentlig foregår. Og jo mere man sætter sig ind i, hvordan vi behandler dyrene, man bliver mere og mere rasende. Og det sidste, så bliver det en vigtig del af det, at ikke at spise kød. Det bliver som, hvordan dyrene har det også. Og så går det jo helt over til alt sådan noget, når folk bliver så rasende over, at nogen spiser hunde i Kina. Jamen for helvede, det er da også forfærdeligt. Det skal da stoppes nu. Men prøv lige, så sidder du og spiser bacon og store bøffer, samtidig med at du sidder og synes, det er synd for en hund. Det er sgu synd for alle dyrene. Ja,
efter at vi fortalte vores gode venner og vores familier, at vi stoppede med at spise kød, så har der været sådan lidt blandede reaktioner. Der er rigtig mange, der bakker fuldstændig op om det. Jeg synes også, der er rigtig mange af vores familiemedlemmer, både sådan unge og de ældre, der faktisk selv har skåret gevaldigt ned på kødet. Altså, når vi holder jul, det er så os, der holder den de sidste par år her, ikke? Der kører vi spiser jo rent vegansk, både med sovsen og med nogle salater og sådan noget. Men der er også nogle ældre mennesker. De vil rigtig gerne have flæskesteg, men så har vi som sagt, det må de altså selv tage med. Ja, de må selv tage det med. Jeg gider sgu ikke stå og lave det. Altså, jeg kan ikke. Det er vi også, der er vi også nået til. Og det der med, folk siger, at man ikke må prædike, og man det siger, at tjenerne bliver for heldige. Jeg er også blevet lidt træt af ikke om at prædike nogle gange. Altså, fordi grunden til, at jeg ikke prædiker mere, det er, fordi jeg ikke har kræfterne og mod til det. Altså, fordi i virkeligheden, så har vi fat i en lang ende. Vi gør det rigtigt, så man burde prædike noget mere. Men det er det første, folk siger til mig, det er altså, åh, nu bare du ikke bliver heldig, og bare du bliver, jamen hold nu kæft for heldig. Her har vi fundet noget, der virker sundhedsmæssigt, klimamæssigt, dyrevelfærd, og det er nemmere og smager bedre, og det køleskab lugter ikke dårligt, hver gang du åbner det, og madvarerne holder længere tid, sådan noget. Hvorfor skulle jeg ikke prædike? Det er ikke rigtigt, hvad far siger. Yeah! Det har været fuldstændig naturligt at lave den ændring. Jeg savner det overhovedet ikke. Man mangler ingenting. Du får dækket alle dine behov. Du kan både få noget let, du kan også få noget, der er mere greasy, hvis det er det, du har lyst til en dag. Altså, du kan blive dækket ind på alle fronter. Altså, for mig, der har det bare været et... Vil du lige fortælle om den bog, så går jeg lige ud. Okay, ja, det kan vi godt sige. Jeg har lavet en kogebog, der hedder Plantebaseret familiemad, sammen med en klinisk diætist, Stina Dannerfjord. Og det er en kogebog med en masse lækre opskrifter, morgen, middag og aften, og nogle snacks, samt nogle traditionelle danske retter, som vi har lavet veganske, som både børn og voksne vil kunne lide. Udover at være en kogebog, så er det også en form for guide til en grønnere hverdag. Så man kan bruge den, hvis man har lyst til at skifte kød ud en gang om ugen, eller man har lyst til at fjerne det helt fra sin diæt. Hvis vi bliver inviteret ud på restaurant til noget familiearrangementer eller noget bindet, så kan vi godt finde på nogle gange at ringe til restaurant, fordi der er ikke os, der vælger restaurant. Der er nogle steder, hvor man godt ved, okay, der bliver det lidt sværere. Ja. Så ringer jeg i forvejen og siger, prøv at vi har det her ting, at vi spiser altså ikke kød. Hvad siger til? De bliver altid, stort set altid virkelig glade for udfordringen, eller? Vi har heller ikke haft nogen dårlige oplevelser. I kokken synes, det er sjovt at lige lave noget andet, ikke? Da jeg lavede klovnfilm her for et år siden, der bestemte jeg bare, catering, vi får mad hver dag, det skal være vegansk. Det var jo sådan, at de andre efterhånden stod og kiggede lidt misundeligt over, ikke? Det er sådan en varm sommerdag, ikke? De andre står med deres kødretter, der står der i solen, ikke? Og så kommer mine retter, sådan friske salater og alt muligt. Det kan jeg sagtens gøre. Jeg tror, det er en kæmpe misforståelse, at man går glip af noget. Jeg tror, den største misforståelse, med, når man holder op med at spise kød, at man går glip af et andet. Det gør man altså ikke. Nej, jeg tror, det er mere at bare bryde vanen simpelthen. Altså, fordi når man først er ude af det, så det er virkelig nemt nu. Det er endnu nemmere, når man læser plantebaseret familiemad. Og man savner det ikke. Man mangler ikke noget. Altså, man er glad, og man har det godt bagefter. Man er ikke mæt på en ubehagelig måde. Altså, der er ikke rigtig noget dårligt at sige om det jo. At spise plantebaseret, vil jeg sige. Så skal man også tænke på, nu jeg fylder mig med kød i for næste 50 år. Det er også fint nok at stoppe på et tidspunkt. Det er jo ikke sådan, at man skal have alting hele sit liv. Det er jo fint også, at okay, nu jeg spiser kød til jer. Nogen er 30. Fint, stopper jeg med det. Spiser altså grøntsager i 30 år. Det synes jeg er fint nok. Det er jo ikke som, man skal kunne få fra alle hylder altid. Det er okay at sige, det kan jeg ikke få, fordi det er ikke godt for mig, det er ikke godt for miljøet, det er ikke godt for dyret. Godt, så der er masser af muligheder, så gør man det. Mm.